Året var 1864. Danmark havde lige skrevet under på novemberforfatningen, der indlemmede Slesvig i det danske kongerige, hvilket var et brud på London-traktaten, som gik ud på, at Slesvig-Holsten ikke måtte skilles. Holsten blev udeladt. Den danske befolkning bulkede af nationalfølelse efter sejren i Treårskrigen i 1850. Den danske hær var ikke udrustet til en ny krig, og de danske forsvarsværker lå relativt ringe til, og Dannevirke var mere en ruin end et forsvarsværk. Den preussiske kansler Otto von Bismarck ser nu en mulighed for at samle det tyske forbund og udvide det preussiske rige. Selvom den nye kong Christian 9. prøvede at afbryde novemberforfatningen og indlemme både Slesvig og Holsten i kongeriget, gjorde et enormt stort pres for regeringen det umuligt for ham. I december 1863 rykker en preussisk-østrigsk hær ind i Holsten og kræver novemberforfatningen ophævet. Regeringen afviser, og den 1. februar 1864 rykker hæren ind i Slesvig, og krigen er dermed en realitet. Den preussiske hær tog rimelig hurtigt området foran Dannevirke, og efter en enkelt inspektion fra den danske general de Meza, besluttede han hurtigt, at de danske tropper ikke kunne holde stillingen. Natten mellem den 5. og den 6. februar, under ly af mørket, trækker den danske hær sig tilbage. Størstedelen af den danske hær på 24.000 mand trækker sig tilbage til flankestillingen ved Dybbøl, mens de resterende 14.000 mand trækker sig tilbage til Fredericia og videre op i Jylland. Det ville altså blive ved Dybbøl, det endelige slag skulle stå. Da den danske hær ankommer til de 10 skanser ved Dybbøl, er den i forfærdelig stand. Resten af februar blev brugt til at gøre forsvarsstillingerne klar. Da den preussiske hær ankommer i marts, graver de skyttegrave helt frem til 300 meter før de danske skanser. Det danske artilleri var i meget dårlig stand i forhold til de preussiske bagladede kanoner. I flere måneder blev de 10 danske skanser bombarderet med den ene granat efter den anden, og den danske hær kunne ikke stille op. Pludselig klokken 4 om morgenen den 18. april blev det preussiske bombardement intensiveret i hele 6 timer, og i alt 7.900 granater regnede ned over de sagesløse danske soldater. Kl. 10 præcist bliver der helt stille ved Dybbøl, og ifølge sagnet kunne man høre lærken synge. Derefter stormer de preussiske styrker de danske skanser, og efter bare 20 minutter er de sydligste danske skanser faldet. Alt virker håbløst for den danske hær, men midt i alt kaoset hører preusserne et skrål ude fra Alssund, der får Friedrich Karl, den tyske hærfører og prins, og de preussiske soldater til at isne af skræk. Da Rolf Krake, det danske panserskib, ankommer til slaget, regner helvedes ild ned over de preussiske styrker, hvilket bringer et lille håb tilbage i de danske styrker. 8. brigade med 3.000 mand indleder sit modangreb mod Dybbøl Mølle, men bliver hurtigt slået tilbage. Klokken 14 var slaget forbi, og de danske styrker havde trykket sig tilbage til Als. I alt havde Danmark tabt næsten 5.000 mand, mens Preussen havde tabt ca. 1.200. Den danske fiasko var total. Krigen førte til, at Danmark måtte afstå hertugdømmerne Holsten, Lauenborg og Slesvig, som er nutidens Sønderjylland. Det nordlige blev efter en folkeafstemning genforenet med Danmark i 1920.